velkommen til. I dag skal vi bytte ud med dem, vi dræber. Hver gang vi får et kæld, smider vi alle vores ting og samler alt op, den anden spiller havde. Efter må vi ikke samle andre våben op fra jorden, så hvis de kun har en pistol, er det bare øvbøv. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere det gratis, og kunne være mega fedt. Husk at tjekke, du bruger kogon i iTunes, om det er 0-7 hver 14. dag. Så mange tak til alle jer, der husker at skrive ind igen, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Så det første, vi skal altså ned og jeg får lootet omgang, så det må vi heller lige få gjort. Shotgun. Okay, det er en god start der. Det eneste, jeg skal passe på med, det er, hvis jeg får dræbt folk alt for tidligt, og de ikke har nogen våben. Det vil altså ikke være så godt. Vi kan stadig se en der. Jeg er ved at flyve ned, så du må altså jeg godt lige få fundet et våben. Og se en herinde. Den sad sindssygt godt. Så smider vi altså alle vores ting. Sådan der. Så går vi herind, samler alt det her op, og du har altså ikke nogen shotgun. Det var endnu kæld. Der er en bag træet der. Skynd os, jeg smider alt det her. Vi kan altså ikke fight, hvad vi har. Jeg bytter altså mod. Det var mig, der havde alt det her, tror jeg. Sådan der. Ej, hvad er det for noget loot? Så er der en heroppe et eller andet sted. Vi var helt derovre. Ej, hvor tæt på. Ej, vi er altså meget gerne efter, fordi jeg har altså brug for nogle andre våben end dem her. Jeg tror, du har en shotgun måske. Smid alle de her ting her. Så går vi herover. Tag alle de ting op. Ej, du havde ikke nogen shotgun. Jo, jeg tror ikke, der er andre her, fordi det er bare sådan en. Jeg henter man der går rundt, sådan en NPC der. Og ja, der skal vi så ikke blive ud, fordi det er så kun ved. Jeg er rigtig kild, skal man sige. Og aborten behøver vi ikke at tage ned til, fordi der er jo ikke andet, vi kan tage. Så lad os bare prøve at komme videre igen. Så det eneste, der ikke er så godt lige nu, det er altså, at vi ikke har nogen shotgun. Altså kun en SMG og den her enforcer her. Jeg kan også se på kortet, at der er flere medaljer på vej. Altså, så sidder der gemmer sig. Det var da godt nok pinligt, men så er vi bare i et nyt game. Okay, nu prøver vi altså at lande hernede, og altså ikke alene, der er to andre med at sætte ud til. Vi skal bare lande heroppe i atomen, fordi så kan vi bare hugge os igennem, så får vi altså full shield. Så lige den sidste tønd, der står her. Sådan der, så er vi altså full shield. Ind her. Og så. Ja, så skal vi altså, jeg dropper alle vores ting. Så gør vi sådan der, og så skal vi bare lige herover, så. Der er en shotgun. Shotgun og sniper. Okay, det er altså spændende. Der er en herude. Jeg må så her. Ham for 40, tror jeg. Den så også meget godt. Så dropper vi de her to, hvor vi lige har fået. Så tager vi de der. Ej, det er en pistol og en forsag her. Jeg tror virkelig ikke, det kunne blive værd med den. Altså, det blev det der, fordi holdt op, det er altså ikke nogen særlig gode våben. Vi bliver nødt til bare at komme afsted og at få fundet en anden en, så vi kan få nogle bedre våben. Jeg tror, der er nogen, der har fightet over, fordi det kunne godt lyde sådan. Vi kommer her med en pistol. Jeg skal prøve at tage ham derude, der har Peter Griffin's shotgun. Vi bliver altså lige dernede og går ind i volden nu, kan jeg høre. Så er der altså nu. Og så. Please. Jeg skal lade. Ej, jeg skulle lade en pistol. Og hun overlever med 11 HP. Jeg var så tæt på at få noget sindssygt loot. Og hvis jeg er der til andre talenter, så husk at skrive ned i kommentarfeltet, fordi det er altså meget sjovt at se jeres idéer. Så kan det være, det er den, jeg laver en anden god gang. Ej, så er der en god test der, men jeg ved næste kill. Så kommer vi jo til at bytte den ud, så kan vi altså ikke holde den længere. Jeg tror, der er fighter herinde. Fint. Hvad så? Du er monster slidt, men altså, det er da godt nok også. Lad mig lige få poppet noget healing. Der er en der. Ej, jeg har ikke set noget. Ej, du er så slidt. Hvor får du hen? Der er du. Der kommer en anden person op. Jeg sidder der bagved. Det er godt set. Men jeg kan ikke komme til at fight nogen før, for vi bytter de her våben ud. Vi skal smide alle de her ting her. Så skal vi. Ej, du har taget våbenene. Okay, så tager vi dem der. Og jeg aner ikke, om det var dem våben, men altså, hun tog de andre. Så det er ikke til at vide. Om for 90. Så her. Du er så slidt. Du har den der grapple der. Ej, der var en anden person, der fik killet. Det er vores kill nu. Du er så slidt. Ja, vi nåede at få dig. Det var perfekt timet. Så skal vi faktisk bare have smidt vores shotgun og medkill. Så lad os lige se, hvilke våben du havde. Du har lidt af hvert, kan jeg se. Okay, lækkert nok. Det var altså et rigtig godt loadout, du havde. Og en, der blev snipet der lige foran mig. Der er altså to spillere, hvor jeg kan se. Der er en, der er meget tæt på, så der er en længere væk. Ham for 168. Ja, det var altså endnu et kill. Jeg skal lige skynde så smide alle de her ting, at det skal gå så stærkt, fordi altså en Oscar lige ved siden af. Så tager vi alle hans ting. Det var sådan der flowbjørn, det var derovre. Lige få styr på det her loot her. Okay, det var altså også noget rigtig godt loot, som ja, du havde. Så tager vi altså lige jeg også ud, fordi vi kan så godt tage den der medalje der med den. Den swarm, det må vi ikke tage. Altså lige nu, der har vi da en meget godt loot, vil jeg sige. Du løber ind derovre. Ej, jeg missede. Og for 110. Og jeg tror altså ikke, du har noget særlig godt loot. Det ser virkelig ikke godt ud med den. Ja, I kender det. Vi skal smide alle de her ting her. Og lad os se, hvad har du? Ja, auto shotgun, så har du en striker. Det var da altså noget.
men altså, du havde da en shotgun, men alt det der loot der, vil lige have smidt for at få dit loot. Det var altså, ja, ikke nogen god handel. Ja, det der er ikke noget at gøre ved, så vi prøver at bare finde den næste, vi kan fight. Så deres tandbiler bare er kommet afsted. Måske kunne vi også fight den person, der løber herover, fordi der er en, der kun har én medalje. Jeg tror, det er en, der har en bil, fordi medaljen flytter sig pænt hurtigt. Nu er der en, der lige er død der, så er der altså kæmpe fight nu. Ej, løb tør for benzin. Så dør vi. Ajo. Hvordan spiller der? Det skal altså... Jeg bytter vores våben. Tag væk med de her to her. Så tager vi... Ja, de to våben. Det er altså en pump shotgun. Og så har vi den her Nemesis. Altså med 4x scope, så den er virkelig dårlig. Og alt andet, det må vi altså godt beholde, fordi... Jeg har altså brugt over en time og 20 minutter på at... Jeg klarer den her challenge her. Så... Ja, våben er det eneste... Våben er det eneste, vi skal bytte ud. Okay, jeg ved ikke lige, hvad der sker frem der bossen der, men... Det er det der godt nok en smart måde at få bossen ud på. Så bare stille oven på den der turret der. Altså, det der er genialt. Så kan jeg bare stå her helt og se bossen blive taget ud. Så døde du. Lækker nok, så tager vi lige en medalje, og... Ja, våben kan vi ikke tage, fordi... Nu har vi jo fået et kill. Han spiller herinde. Lige sige, du har en shotgun, fordi... Ellers så skal vi undvære en shotgun. Jeg tror kun, du havde en SMG og den der striker der. Så har vi ikke nogen shotgun. Altså, ikke så godt, men... Ja, vi må se, hvad der sker. Hvordan spiller der? Please, sig du shotgun. Dropper vi af de der to. Det har du faktisk. Og så har du den der Nemesis der. Du har faktisk også den der Hyper der, og... Ja, den anden. Så vi tager altså den der. Så nu har vi altså... Ja, Pump og den der Hyper, som vi igen. Anden, der skyder bagfra. Jeg ved ikke helt, om jeg tør at tage derud. Så skal jeg gøre det? Det ligner sådan en NPC, der går rundt med den. Kan vi gøre det? Hopper vi de her to. Yes, der er shotgun. Så tager vi striker der. Nice. Og de andre to våben, der er altså både en sniper her, så er der også en running gun, men jeg kan altså ikke have plads til alle sammen. Så det her tror vi godt, at vi smider den der. Der er vi altså tre våben med. Så lad os prøve at komme videre igen. Hvor kommer han nu? Han får 25. 25 igen. Der er altså en med to modeller, kan jeg se. Okay, jeg ved godt, han er der på siden af mig, men så skyder jeg ned, fordi så kan vi narre ham. Kom så. Okay, nu får vi sindssygt loot. Ikke med alt det her. Jeg skal altså have alle dine ting. Og du havde Mythic-våben og to medaljer og en sniper. Okay, vanvittigt nok. Kan vi lige få poppet basel, og så tager vi sniperen med. Så når man har sådan en der auto-shotgun, så er det altså bare ned i hovedet på dem, fordi nu har vi altså tre medaljer og jeg ret brug våben. Det var tæt på. Men havde jeg fået det kæld, så havde vi haft sindssygt travlt med at nå hen og tage hendes loot. Og nu kommer der to, kan jeg se. Så altså, ja, de fleste af dem er derovre. Nu sniper hun igen, kan jeg se. Okay, kan se, de fighter derovre. De to personer. Og så er der mig, den tredje. Altså, kun også tilbage. Det var tæt på. Ja, nu er der kun én tilbage. Og du skal rotere nu. Altså, det er lige foran. Tæt på. Og på 14. Nej, skal du hen til Alute derovre. Den er altså en ret god spiller. Nej, tæt på. Og for 28. 17, 34, 26. Du bliver laseret. Får du så ikke lov til at tage high ground? Han får 23. 17. Du bliver ved. Ja, det lykkedes at vinde. Så skal vi jo lige ned og bytte loot ud, men det kan vi ikke, fordi vi vandt spillet. Og igen, husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvilken tal du har kunne tænke dig at se. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.